os alle sammen, velkommen til. I dag skal vi ind i spøgelseshuset. Ja! Okay. Og vi skal derind, og den kommer også til at være på BTS Homies, den her video. Og det kommer også til at være oppe i kortet. Link der. Og så er det selvfølgelig også, vi har BTS Homies et kort til alle vores kanaler, ja. Ja. Men Marcio, vi har været derinde før. Det er Thomas ikke, som selvfølgelig filmer lige nu. Og ja, der er fuld af lort på væggene. Ja. Og kan du fortælle en uhyggelig oplevelse, vi har haft herinde? Der var nogle mennesker derinde. Der var en gang, hvor vi var nede og skulle lave noget mad og grille det derinde, og så var der nogle mennesker derinde, som så... Men det var lige ved, at vi fik lavet autisme. Så Simon var så bag, eller sådan en sindssyg fuckboy, og bare... Jeg var bare kastet ind i vinduet, så han bare fik dem til at sige, hvad fanden er du for noget, hvad fanden? Og så til sidst, så skred de. Så ja, men vi ses derinde nu. Og i dag, nu er vi på vej op til spøgelseshuset. Kom, vi går derop. Ej, jeg er nøje på, jeg tror, jeg har meget bort til den. I skal stå foran, fordi så siger det mig. Vi laver sådan en agtig timelapse nede. Nej, det er ikke timelapse. Bare gå og filme på spænden. Det er og jeg har været med mega mange gange. Nogle gange så var det mig i Simons hovedkvarter. Så for den her, fordi du taber den, så bliver du nødt til at bestille erstatning. Skal vi tage en erstatning for dit kamera, Thomas? Oj, vi begynder at gå derind nu. Og ja, jeg har været der. Det er fucking nøjeren. Det er fucking nøjeren, det er herinde. Oj, altså, det er fandme nøjeren derovre. Pisse nøjeren. Og jeg har kun 16%. Kan du godt tage lommelygten på din telefon, så vi får mere lys? Øj, men det er også... Vi skal lige lave en roomtur. Er det ikke nøjeren, der var herinde? Og se herinde. Det ligner sådan en gammel skole, selvom det er gamle hus, men ja. Og herinde gad mig og Simon en gang at lave en skatehal. Det var faktisk lidt mærkeligt. Og der er huller over alt. Det er pisse noget. Men jeg har været herinde mange gange, mig og Simon. Det er nøjeren. Prøv at se. Og jeg har været... toilettet. Og der er også fuldt af lort op ved væggene nogle steder. Fuck, mand. Øj. Du har dit kamera ikke, Simon. Det er en lort. Ej, stil. Er det bange, Simon? Ja, meget. Vi ved aldrig, når det kommer bjørn eller Jeg går op først, Det er fucking nøjeren værd. Der er tegnet en pik. Ej, ja. Ej, der er lystegn. Ej, det var både der i morgen. Ej, det går faktisk nøjeren, fordi det er faktisk ikke så længe til siden, der er blevet tegnet. Det er faktisk lidt... Og også tegnet ketchup der. Det var en ketchup. Og der er meget til Simon. Vi har lavet bål herinde lige her. Der blev rykket rundt med sageren. Jeg kan huske, det var noget, jeg har lavet. Hold da kæft, det er jo nøjeren. Der var vi lavet bål nu. Det er virkelig nøjeren. Det er virkelig skævt. Det er virkelig nøjeren at være her. Jeg tager det bare. Fuck. Jeg er ikke bange for, at der kommer nogen. Jeg mener bare, for der er en klokke eller en løver eller sådan noget. Jeg er faktisk bange. Ja, det er også. Vi gør det for views. Ja. Fuck dig, Simon. Jeg vil lige pisse i bukserne der. Stop. Min mor bor lige ved siden af her. Så hun kan høre dig. Jeg rører lige det der. Shit. Så man skal du ikke lige filme? Kan du lige filme? Shit. Stop nu, Simon. Nej, for satan. I dag, hvor vi laver bål nu. Se, der er en lort over væggen. Skal vi så se nu, Thomas? Se på, jeg har mig. Thomas, prøv lige at møde her. Og så er vi pille væk. What? Prøv lige se, der er bare på væggen. Se, der er lort der væggen.
For satan. Thomas, prøv lige at se det. Og der. Jeg tror, se nu til toilettet. Der kan jeg huske. Det er mig, Simon, der lås. Og der er nogen, der sover her. Det er mig, Simon. Ej, det var også sjovt. Hvad er der, Thomas? For satan. Det er hash. Nej, det er det ikke. Er du klar med sådan noget? Stop nu! Der er hash. Er det lige smadret Nej, det er eller ikke noget? hash. Jeg tror Det er lige smadret. Nej! Jo. For satan, Simon. Det er herværk. Nej. Prøv lige at se deroppe. Og der. Film nu over det hele. Skal jeg gøre det igen? Så skal du altså lys. Så skal de gøre sådan, de gider det lys. Øj. Film nu. Nej, nu filmer jeg. Prøv at se, der er dyne. Det var også engang en lort her, kan jeg huske mig, Simon. Prøv lige at se der. Det er fedt. Der er en låb til dig. Hvad fanden har puttet den på væggen? Prøv at se, åbn lige døren. Må jeg se et pille på døren? For satan. Kan du ikke lige åbne den, Thomas? Prøv at se ud i vasken. Ulækkert der. Øj. Simon har brækket sig næsten. Der er lort, det er næsten. For satan. Du går ind og filmer det her. Gå ind og filme det. Gå ind og filme det. Nej, Simon er lige ved at brække sig. Der er lige en knæk. Jeg har lige lukket døren igen. Det var virkelig ulækkert herinde. Det er jo sådan et sted, man sidder og skider i hvert fald. Gaffel. Der er en spytklat. Ej, bare følge mig. Og der. Dårlig at have, det var et fint søn i foden. Ej, det er også. Jeg vil lige på sådan på. Er du klar på at smide ind under det herude? Stop nu. Fuck, det er ulækkert herinde. Prøv at se, skal vi gå op på loftet en tur? Der er Simon været. Jeg har ikke. Skal jeg op på loftet? Jeg er mit slægtsulten. Jeg er mega jeg synes, det er virkelig ulækkert at være herinde. Vi gør det her, for I kan se, hvordan hvor mærkeligt det ser ud heroppe. Og det er i års, det her er. Så prøv at komme ind og chill, som dem, der rører hash. Og få lidt lort på fingrene. Det Må jeg lige lade lidt her? Nej, det var Simon! Ej, Tom, hvor det vi skal. Paul? Ja? Hvad så? Kom så, Svend. Svend Røding. Han er fucking god YouTuber. Shout out til ham. Ej, det gider jeg ikke. Kom nu! Simon, kom nu, det er frisky! Hvad var Simon? Hvad var det? Ej, jeg fik det. Svend, for helvede, kom nu, Svend. Hvor sagde Det er... Svend, han løber på fanden. Jeg tror ikke, jeg så en bjørn. Så en bjørn. Jeg tror... Hvor de har filmet i 9 minutter og 50 sekunder. Så jeg tror også, vi er til at slutte den her video af. Hvor det virkelig fucking... Ej, der er lidt bræk der. Nej, Det var lige der. det er jo ikke bræk. Jo, det er. Hvad for noget? Hvad fuck er det så? Hvad er det? Kan jeg stoppe? Er du sikker? Ja, prøv lige at smage lidt på det. Jeg gider sgu ikke smage på det. Okay, men... Ej, heller vi trappen falder i, og vi dør. Jeg synes virkelig ulækkert at være her. Så kommer vi døren ned, og jeg kan stå til at Vi får faktisk dårligt at være herinde. Jeg kan ikke holde til det. Vi laver lige en... Hey, kan du ikke lige gå derud og filme? Vent til... Jeg snakker derude. Han er syg i hovedet. Han vil lukkes inde. Har jeg lige haft, at vi har noget på? Kom så. Nej, han vil fucking lukke os inde. Det er jo ikke sjovt for os, vel, Thomas? Nej. Rip din røv. Kun Simon, lad os nu... Nej, Svend. Hvad fanden er Simon, der vil lade min navn? Ja, det er fint.
Jo, det er Nej, Simon han er bare sådan en fucking Ej, vi skal kalde dig for... Nå, okay, lige meget. Vi er ude lige om lidt igen. Nu er vi låst inde. Hvad har du med, vi er låst inde, Thomas? Det ved jeg ikke. Det er ret... Creepy at tænke på. Ej, skrid nu! Klokken, der er altså gået 11 minutter eller sådan noget. Jo, se, der er gået 11,5 minutter. Stop! Ad for satan! Ad! Ja, da, men... Verden. Stop, ikke tør af mig ind! Ad! Hvor skal jeg tage det af? Hvad er der i den? Det ved jeg sgu da ikke! Ad, nej, alt her er klart. Jeg kan ikke tage det ud i nålen. Kom, vi går udenfor og gør det. Du er selv klam, jo. Simon, Simon, til kameraet. Det er knap så knap. Så har du kameraet. Det er bare det bedste. Kan du ikke lige tage det der væk? Nej, jeg har da kamera nu. Hvordan var det at bo i... Kom nu! Seriøst. Flyt den. Prøv nu dine benkræfter. Ja, det er derfor, jeg du... Ej, så slap af. Det er bare en pind. Det er bare sådan en plade. En lille en. Stop nu, Simon. Simon, kan gå. Nej, ja, det er et løft. Jeg har den i ryggen. Kom nu, prøv nu at straffe dig. Nu står manden not. Altså, jeg skal også være der i morgen og lave noget. Du ved, at jeg putter stenen på, så det er dumt ud. Ej, fuck dig. Sorry. Fuck dig.